Jamen lige inden jeg starter, så kan jeg lige sige, at jeg beklager lige, at jeg fik reuploadet den samme video sidst, men nu er det sådan rigtigt, jeg var lige lidt træt sidst, da jeg uploadede åbenbart, så. Men jeg starter videoen nu. Jamen hygge, halløjsovs, og egentlig var det meningen, at jeg skulle lave heist i dag, eller det optog jeg så også noget af i går, og så efter vi havde kommet rimelig langt med, så crashede min computer, og så rage-quittede jeg på det lort, noget fucking piste der. Fordi, altså, videofiler har måske lige tændt mit headset, så jeg også selv kan høre noget. Videofiler bliver ligesom korrupte, hvis din computer bare crasher, mens du er optaget. Det er lidt lettere irriterende, når man sidder og optager en time, ikke? Men jeg mangler stadig et setup af heistet, så det tror jeg bare, jeg optager. Det bliver nok så det næste. Men i dag, der skal vi tune noget, og for første gang i lang tid, så er der simpelthen så mange tilbud på ting, jeg ikke har i forvejen. Der er, okay, Stockade. Var det ikke mig, der sagde, at jeg vil have alting? Jeg køber den bare. Jeg kommer aldrig nogensinde til at bruge den, men I ved. Ja. Fanden mands fejl med mine penge. Nå. Man kan ikke tune den eller noget som helst. Der er nul grund til at have den. Men ja, hvorfor ikke? Okay. Night Shark har jeg ikke. Så er der Weaponized Tampa har jeg heller ikke. Så er der, jeg er ret sikker på, at der var. Var der ikke nogen flere? Jeg er ret overbevist om, at der var nogle flere ting. Jeg synes, der var sådan fire ting. Nå, der var på Mobile Operations, så kan jeg, ja, whatever. Men så spørgsmålet, vil jeg helst have en Night Shark, eller vil jeg have en Weaponized Tampa? Spørgsmålet er, hvor sparer jeg mest? Den her, der sparer jeg 500.000, right? Ja, mere eller mindre. Og den her, der sparer jeg mere end det. Meget mere, jeg sparer næsten 1 million. Jamen, så synes jeg da, jeg køber den her. Den er også bedre. Det tror jeg faktisk ikke engang, jeg vil stille den i min facade. Det synes jeg ikke, at den passer til. Jeg tror, jeg vil stille den i min... jeg ved det. Jeg ved, den skal stå i min Arena Workshop Basement Level 2. For det er faktisk der, jeg helst vil stille min ikke Arena War køretøj. Det var faktisk kind of meningen, jeg skulle... Eller var det det? Det var meningen, jeg skulle købe en Bennys bil i dag. Det var det, jeg prøvede at sige. Men nu var der lige rabat på den her. Så tror jeg, jeg køber... altså bytter jeg om, fordi... Jeg havde tænkt mig at købe en Bennys, så en Legendary, og så en Warstock. Men nu bytter jeg så om, så jeg køber først en Warstock, så en Legendary, og så en Bennys. Så har vi den sådan. Jeg tror også, at 900.000, det er da lidt penge at spare. Jeg kan lige sætte mine penge i banken. Der var en del mennesker, der inviterede mig til et heist med rimelig god procent på en stream her. Men der er sådan mange, der bliver ved med at spørge mig, sådan stadigvæk simpelthen også har lavet en video med det, sådan med, hvordan jeg får mine penge. Altså, de sidste lange stykke tid, der tror jeg kun, jeg har tjent penge på streams. Så sådan der, hvis man følger med i alt, hvad jeg lægger op, hvilket nok ikke er lige formelt at gøre det. Så om man sidder og laver matematik, så burde man næsten se en sammenhæng. At sådan, når jeg starter en streamer, og når jeg slutter en streamer, så bruger pengene og sådan noget. Whatever. Det tror jeg da ikke, så der er mange, der gider tænke over. Nå. Hvad var det egentlig, jeg prøvede på nu? Jeg prøvede, og det var fordi, så tænker jeg, at så flytter jeg lige en anden bil, jeg har for den garage, jeg ikke vil have den i. På den anden side. Nej, fuck det. Så kan jeg tage sådan noget som de her sådan lidt ligegyldige biler og køre dem dernede, ikke? Jeg starter med min Winky. Altså det er sådan, jeg vil gerne have mine militære køretøjer i min facility, men jeg synes bare ikke rigtigt. Altså, jo, den her den er også ret militær, ikke? Men sådan stadigvæk. Eller krigskøretøjer kan jeg have i min facility. Hvor altså, det er jo ikke et krigskøretøj som sådan, det er mere bare en type, ikke? Og så Weaponized Tampa. Den er lidt for urealistisk på en eller anden måde, altså sådan. Jeg viser heller ikke lige frem om en, den der Kanjali tank og jetpack, om de... Ja, jetpack har man ikke rigtig noget bad. Men Weaponized Tampas, de findes ikke rigtigt, hvis I forstår, jeg mener. Jeg ved ikke, om det giver nogen logik, eller om det kun er mig, der er mærkeligt, men... Men shit, der er egentlig varmt lige nu. Der er sgu da også 20 grader udenfor. Jeg burde næsten få uploadet det her, så den kommer op søndag, for nu fik jeg ikke lige uploadet lørdag. Har også lige en aflevering, jeg skal kigge lidt på. Den går nok først til på tirsdag, jeg er måske halvvejs færdig allerede. Plus den gruppe aflevering, men nu ved jeg bare ikke, jeg synes altid, man laver ca. 90% af alt arbejdet. Den der, jeg havde, der hed Squatty. Hvor har jeg den anden? Var den i hovedniveauet? Det lader jeg ikke mærke til. Jeg har researchet, hvis jeg selv køber den her. Det er faktisk en ret god bil på mange måder. Fordi at der er mange af de her med maskingevær på, der skal du være 2 for at styre dem. Det skal du faktisk ikke i den her. Der skal du kun være 1. Så jeg tænker, vi skal have noget armor plating. Kunne den egentlig se fed ud, hvis man sådan... Altså ikke have sådan noget rusten pis. Man kan vide, at man kan lave den sådan, så den ikke ser militæragtig ud, men stadig ser syg ud. Ej, der er stadig lidt for meget rust på. Skal vi ikke bare lave fuld armor? Jeg tror ikke, det gør nogen forskel, men det er måske hygge nok. Horn, det er sådan set lidt ligeglad med. Lys. Det synes jeg ikke passer til at ændre det. Livery, der har vi så lidt forskelligt, ikke?
Jeg ved ikke, om vi bare skal tage et eller andet. Sådan cute okay, hvor du plejer at synes, er det fedeste. Fordi ellers så bliver det nogle gange lidt spøjst. Hoppe kan stå på pladerne. Proximity Mind, det er faktisk en ret god ting, det er ikke specielt dyr. Og så skal det næsten være mat, når det er... Nå, okay. Det er meget mere. Der er nogle biler, der synes, det er lige meget, om jeg har det her, ikke? Og så der er andre, der er sådan, du skal ikke tage det air race, og så, ja. Ellers må det blive klassisk. Det ser bare ikke helt så militæragtigt ud, at det er klassisk, synes jeg. Der er også bare, altså sådan der, der er ikke de der militærfarver til den. Næste gang jeg streamer, ikke? Altså ikke please en eller anden, der kan minde mig om, at jeg skal spille et air race, fordi det glemmer jeg altid selv. Og så er det selvfølgelig også vigtigt at vinde, og så er det måske ikke så smart, når jeg streamer. Det er måske også en fin nok farve, som den har i forvejen. Så sådan en ørken camo, right? Det er stadig, stadig realistisk ud. Jeg vil bare ikke, om jeg hellere vil have... Jeg kunne også have sådan noget urban. Altså sådan noget her, ikke? Så vil jeg ikke... Ej, så ser det næsten federe ud, sådan der, gør det, ikke? Men så gør jeg det sådan. Altså, det kan ikke blive meget bedre, synes jeg faktisk, men... Dark steel. Skal den så lige have lidt mere... Det passer lidt bedre til, ikke? Det var lidt tid at sælge måske. Suspension, transmission, turbo, altid våben, der har vi. Missile launcher, de går nok ikke, står ikke på, fordi de siger missile, fordi missile, det er vel sådan målsøgende-agtig halløj, hvor et raket er. Ja, det ved jeg ikke. Men jeg tænker, det er fint nok at have det, selvom at de ikke er målsøgende, hvilket jeg ikke mener. Ja, så er der det der motors, det skal jeg nok også demonstrere, det er faktisk ret useless. Og så er der mini, to miniguns i stedet for én. Jeg ved ikke, om det gør den dobbelt så god, det skulle man tænke, den gjorde. Og så ved jeg ikke, om vi lige skal ændre hjulene til noget andet. Offroad, og så de her for eksempel. Og så lave det med en anden farve. Det passer til resten af vognen. Det kunne eventuelt være straw brown. Og tire design, det er sådan lidt mærkeligt. Skudsikker nok en meget god idé. Og så skal det ikke have det der. Og skal den have sådan der mørke ruder. Det er meget godt, så kan man ikke se det så godt ind, hvis jeg skal komme og dræbe en eller anden. Det er sådan set aldrig nogensinde gør, men hvorfor ikke? Okay, nu skal vi se. Og selvfølgelig er det mørkt. Vi kan starte med den kedelige. Det er minerne. Så er der bare ikke nogen, der kører i det spor, den ligger. Nej, de skifter alle sammen. Kan de se den, eller hvad? Gør sådan der. Nu ligger der en til. Her er det ikke med at undvige den der. Nej, hvor fint. Prøv at se. Og jeg kan ikke helt huske. Rear motor, så er det sådan noget, så skyder du det bagud, ikke? Og det er sådan lidt svært at ramme noget som helst, særlig præcis med det. Hvis der ikke, altså sådan... Jeg skal simpelthen ikke ramme de der. Nej, det var så... Og jeg kører så bare direkte ind i den, fint nok. Og de virker da, men ja. Og så er der dual minigun, og det fede ved den her bil, det er, at du selv kan styre din dual minigun. Altså, jeg synes faktisk, den er ret underestimated, den her. Er det en, jeg kender ham der? Kinda. Han er i hvert fald min crew. Prøver han at starte en krig, ham der? Jeg tror, han er modder ham der faktisk, fordi det kan jeg huske, han skrev ud i chatten. Vehicles request. Ej, jeg synes, den er, altså, der, okay, den har nogle ulemper godt nok. Den er ikke særlig skudsikker, og den er, ikke særlig sprængsikker, som vi så en demonstration af der før. Jeg ved ikke, om den overhovedet kan holde til en enkelt, fordi det var også lige den der, jeg kom til at springe til under selv. Men dens minigun er pænt god. Det er selvfølgelig, altså, det er svært at ramme driveren uden at springe bilen, hvis det er en nødvendighed, men prøv at også lige prøve missilerne egentlig. I kan se. Hvis vi lige prøver at demonstrere på en panservogn her, at de ikke er målsøgende. Fordi normalt så låser det ligesom kun fast på fjender. Det kan jeg se, de er ikke målsøgende. Men de virker. Så ja, jeg vil sige, det er faktisk, altså hvis du er solospiller, du ikke har andre at spille med, altså det her er nærmest en af de bedste sådan smadre våbenkøretøjer, der findes. Hvor det er den overhovedet. Fordi det er, altså selvom at en insurgent måske er bedre på nogen måder, ikke? Så, altså, så er det stadig svært at... Du er en insurgent at være god med den, når du er alene, fordi du skal også sidde en op i gunneren, ikke? Og den er forholdsvis hurtig, den er. Så jeg vil næsten sige, altså okay, en oppressor er stadig bedre, ikke? Men hvis du ikke gider oppressors, og du stadig vil have et køretøj, der er sådan rimelig godt på mange måder, så det her er nok et af de bedste til det, hvis du, altså okay, hvis du har hardcore pro GTA-spiller, så kan du operere en minigun. Nej, ikke en minigun, hvad hedder det? Så kan du gå ud af bilen og skyde dem lige så godt, som du kan med den her, ikke? Men sådan... Jeg synes, den er fed. Jeg magter ikke. Jeg har sådan en prøve i morgen i erhvervsøkonomi, og jeg har nogenlunde styr på erhvervsøkonomi. Jeg synes, jeg er sådan forholdsvis god til det. Det, der er med det, det er bare, at der er så fucking mange begreber, og jeg ved ikke, om jeg kan huske dem alle sammen. Sidst vi havde en prøve, der læste jeg overhovedet ikke op til, når der var en af dem, der klarede det bedst. Bare, det kunne være lidt frækt at få 10 på eksamensbeviset, ikke?
Jeg kan også godt lide min lærer, han er også blevet helt sådan der, what, med at have en YouTube-kanal og sådan noget der. Så han fandt ud af det. De har sad og drak en kok jo, ikke? Og så sagde han, har du købt en kok jo? Og så sådan lidt, nej, det har jeg faktisk ikke, jeg fik den af en 14-årig knægt. Sådan lidt, og hvorfor gjorde du det? Nå, den kender min YouTube-kanal og sådan noget, ja. Så bare alle timer, vi har haft siden, at han spurgte ind til dig og sådan noget. Det er meget hyggeligt. Jeg synes faktisk også, at han griner nok lærer. Jeg ved ikke engang, har den her egentlig skudsikker ruder? Det er lidt sent, det tror jeg ikke, den har. Jeg håber, vi kan se her, der er ikke den ruder, der ikke er skudt endnu. Det er lidt svært at vurdere, synes jeg. Er de ser ikke særlig skudsikker ud, eller? Nej, det er det ikke. Altså, hvis den havde det, så ville den være væsentligt bedre, ikke? Men stadigvæk. Jeg tror nærmest, det er den eneste bil i spillet, hvor du kan styre en minigun for passager. Nej, det passer ikke. Det er også den der varevogn, som du kan få igennem din natklub. Der er den her væsentligt bedre, ikke? Nej, men det er jo nok det. Jeg tror også, den her video er ved at være... Okay, jeg plejer at være meget god til at gætte det. Altså, det, jeg meget klipper fra, ikke? Men jeg synes tit, når jeg siger et eller andet, så passer det med, hvad det er. Hvis jeg selv skulle gætte, så vil jeg sige 13 minutter lang. Se, om min sans for det stadig virker. Ej, så kommer der nok heist. Jeg ved ikke, om det gør i morgen. Det gør det nok ikke. Det har jeg ikke tid til, hvis jeg både skal op til at redigere. Så op til... Ej, jeg ved ikke mere. Jeg skal til badminton i morgen, simpelthen. Fordi det synes vores... ærede hersker, Mette mor, at jeg gerne må nu. Kværte gik op for hende, at det er godt for folkesundheden, at folk dyrker motion, så får vi lov til langt om længe. Yes, men vi ses, forhåbentlig. Jo mindre I synes, jeg er et dumt svin, så behøver jeg sådan set ikke. Men altså, det må jeg så. Selvom jeg synes, de der miner, de er sjove. Okay, bare sådan kun i GTA, og man sådan, ej, hvor er det sjovt at sådan springe folk. Nå, men ja, hihi. Og sådan er det, og det kan kraftedeme heller ikke forhindre mig.